Hej og velkommen til Maxgeni. Jeg hedder Mark Banner, og jeg skal lige vise jer nogle tips i Word i dag. I dag skal vi som lovet kigge på Word, og inde i Word, nu har jeg så den gamle version, men det gælder ligegyldigt hvilken version du har. Når du har et Word-dokument, du har skrevet et eller andet i, det kunne være hvad som helst. Nu laver jeg bare lige en testtekst, og det kunne være hvilken som helst dokument, du skriver i. Hvis du skal gemme det, så klikker du normalt på disketten heroppe, eller klikker på filer, og så siger du gem. Du kan altså også vælge den, der hedder gem som, og meget vigtigt her er det at huske genvejen af Command S. Så sidder du og skriver på noget, og er i gang med at skrive, og du kommer til at tænke på, gud, det er ret meget, jeg har fået skrevet, ja, det skal man hellere gemme, så trykker du Command S. Det gør jeg så nu på min tastatur, og så vælger jeg selvfølgelig, hvor jeg skal gemme det. I det her tilfælde vælger jeg skrivebordet, og så siger jeg arkivere, så kan jeg også se, at det ligger herude der. Når du så har siddet og skrevet lidt videre på det, så sker der nogle gange det, at folk de så trykker Command S igen, og det er smadret godt løbende at gøre det. Men har du skrevet rigtig meget på dit dokument, og det er en rigtig god idé faktisk at lave en kopi af det dokument. Hvis din computer går ned eller noget andet, så har du en kopi, så du vælger at sige gem som. Og i stedet for at gøre det, som jeg lige gør nu her, så vælger jeg så at sige den genvej, der stod foran gem som. Det hedder Shift Command S, den tager med tastatur. Og så vælger jeg det her, og så kalder jeg den for eksempel -2. En rigtig god idé, du skal gøre, når du sender dokumenter ud til andre, som de skal gennemlæse og ikke rette i, det er at gemme dem som en PDF. Det gør du ved at trykke på filer, gem som, og nede i bunden her står der PDF, og den vælger du så, og så kan du så vælge at sige arkiver, og nu kan jeg lade den så bare et eller andet tilfældigt igen, og lægge den på skrivebordet. En alternativ måde er, at når du skal printe noget, så kan man også gemme som PDF, og det gælder alle steder på de fleste programmer. Udskriv, og ned i venstre hjørne er der simpelthen også en, der hedder PDF, og der kan du faktisk også sige send PDF med e-mail og alle mulige andre funktioner. Men i det her tilfælde kan jeg sige arkiver som PDF, og i sidste ende så gør det nøjagtigt det samme. Der er altså to måder at gemme en PDF på. Jeg hedder Mark Banner fra Maxgeni. Tak fordi du kiggede med.